klar? Er du klar? Ja. Tryk på kameraet. Nu er vi her hjemme i, hvordan man laver sådan en zoom på skærmen. Træk du hjemme i det hjemme i. Følg retning kom med. For der kan du sætte selv lave det hjemme. Så kan vi se hvordan. Stop. Ja, okay. Prøv at hvordan det der. Og der er så prøv at hvordan den der. Jeg ved ikke, hvordan der. Synes du? Kan jeg mere protein? Hvad synes du selv? Jeg synes, det er rigeligt. Er mere protein? Der er rigeligt. Jeg synes, det er mere hjælp. Nej, jeg tror, der er rigeligt. Kan vi komme til at hvad årtal har vi i dag, mor? Årtal? Og hvad årtal? 26. Mor, hvad årtal har mor? Årtal? 26. Måned? Maj. Hvad dato har vi nu? 31. Hvad siger du? Den kan sagtens Og holdes. så datoen. Den står nede under. Den er god nok, Anders. Jeg har tjekket den. Har du tjekket den? Ja, så skal du komme det der stas i. Stop. Nej. Prøv lige at smage, om den er, som den skal være. Den er god. Er der for lidt eller for meget i? Det er fint. Man bare gå i tur selv nu, hvordan? Synes du? Jo. Vi har gået i tur selv. Godt. Så har de derhjemme set, hvordan man laver SodaStream.